Velkommen til Lyden sådan cirka. Det er morgenrømmer, der er her igen i dag. Der sker noget stort i Aalborg Zoologisk Have. Der er en nyfødt lama. Vent. Jeg hører, der er kommet jordskælv fra Dubai. Videre til mine to kollegaer. Velkommen til nyhederne, sådan cirka. Jeg er Ulla. Takkel! Jeg er Takkel herfra. Det er den 14. maj 2014, og vi står her i Dubai, hvor der lige præcis skete et jordskælv. Men det burde egentlig ikke være sket, at alle husene de er faldet sammen. De er meget sikre, og det er et rigt land. Ja, og jordskælvet er blevet målt op til 11 på Richterskala, og det er noget, som aldrig nogensinde er blevet sket før her i Danmark. Og det jordskælv, det er så sjældent, og det er nok derfor, at man ikke, det kom helt i chok, fordi husene, de burde være sikre. Er det rigtigt, det vi ikke forstår? Kan jeg med spørge? Jeg må spørge, hvor gammel er du? Jeg er 70. Men hvis der er nogen, der spørger, hvor gammel jeg er, så siger jeg altid 40, for jeg lever lidt. Så siger vi tak til Akali Habibi. Det var så lidt min ven. Nej, der er jordskælv! Jeg siger jordskælv! Tilbage til studiet. Mark, det var sådan. Hold kæft, det er godt. Fuck Basim, vi har aldrig. Basim, vi er det bedste, mate. Basim, it's crazy, love song. Hi Mike, jeg har dig. I will catch you if you fall. Yalla, baby. Ja, hvad? Ja. Okay, Akali. Listen up, we're going ready to go. Jeg hedder Akali Abibi. Akali, Jeg går i luft om 10. Akali Abibi. Abibi. Går vi ikke i luft om 10? Abibi! Ja. Abubu. Må jeg godt snakke sådan helt? Nej, du skal meget lyde som Dubai. Du skal lyde som muslim. Nej, du skal meget Dubai. Jeg hedder Akali Abibi. Akali Habibi på plads. Dette er nyhederne sådan cirka. Og Jeg er Frederikke! Det er Ali Habibi. Jeg hedder Ali Kage Bibi. For helvede. Du skal viske, det er faktisk sådan noget. Kan du være racistisk over for mig? Nej, det skal jeg faktisk. Tak til Akali Habibi. Det var så lidt min ven. Og nej, jordskælv for helvede. Hvad så? Jeg ved ikke sådan, hvad vi kan gøre ved det, men ja, det tror jeg. Tak for det, Habibi. Det var så lidt. Ej, shoot det! Fuck dig, man!